Velkommen. I dag er vi nået til dag 2, hvor vi skal lave en ny makeover. Vi har en super sød, dejlig pige i dag, som du har taget med, Stine. Ja, det er min veninde fra reality-verden, og det er lidt sjovt det her, fordi alle de her reality-stjerner, de har nogle gange sådan en type, hvilket er en dejlig type, men nogle gange så kunne det også være sjovt at se dem lidt anderledes. Og jeg har inviteret Tina Vilbrand med mig i dag. Hun er jo aktuel i Robinson. Og I tænker, hvordan vil hun egentlig måske se ud med make-up og lidt lækkert hår? Og det tænker jeg også, så det er det, vi skal prøve i dag. Og det er hun faktisk også frisk på. Jamen, så er det bare at invitere hende herned og høre, hvad hun har at sige. Ja, hun kommer ikke herfra, før hun er lavet fuldstændig makeover. Velkommen til Tina! Tak. Hvad så? Er du spændt på i dag? Ja, det er. Jeg har sommerfuld i maven, og jeg er virkelig. Jamen, jeg tænker faktisk mere på jer og på stylisten og frisøren, hvad der skal ske her. Ja. Eller dem, der skal have med at gøre. Ja. Jamen, prøv at fortælle lidt om dig selv. Jamen, altså, jeg er jo en... jeg hedder Tine Vildbrand, og jeg er 44 år. Jeg er meget atypisk med make-up, stiletter, kjole og extensions. Jeg er en drengepige. Jeg kan lide at klatre i træer, spille fodbold og kaste mig lidt rundt. Så medmindre jeg har været godt fuld og har et par piller i hovedet, så kan det godt være, at jeg kunne rode mig ud i den her situation en gang. Men nu er det en total hverdag i dag. Ja, det bliver uden piller i dag, men jeg er sikker på, at du vil komme til at synes, at det bliver rigtig sjovt og underholdende. Det bliver skideskab. En fed udfordring og en, ja, der skal sjov ballade til. Ellers det er nemlig rigtigt. Ja. Jeg er klar. Jamen tak for, at du har lyst til at lege med os. Velkommen. Altså jeg kan jo helt vildt godt lide, at håret er kort, men man kan se, at der mangler liv. Altså det er alt for flat, og når der er noget farve i, så bliver det endnu mere flat. Og du har så fint ansigt, så skal vi altså have noget volumen på. Ja, det tror jeg er en rigtig god idé. Så volumen og lyst farve. Vi skal have dig blond. Altså det her farve er simpelthen for kedeligt. Vi skal have dig blond. Du skal være noget nice blond, noget der lige giver volumen, hvor du lige kommer lidt voksy, og så sidder den der. Blond bimbo? Ja. Og så alligevel, så bliver det mere feminin til dit ansigt. Det gør det helt smidt, fordi der kommer noget farve i, der kommer noget lysning i, og den måde det bliver sat på, så det ikke bare ligger der som sådan flot. Ja. Fedt! Super! Lad os se! Fedt bis! This brother here ain't got no weakness. You gonna see what we can do. Så er vi nået til det spændende øjeblik, hvor vi skal se forvandlingen for Tina. Jeg glæder mig rigtig meget til at se. Ja, det gør også. Altså, vi har jo kunnet se lidt undervejs, så det er bare wow. Men ja. Altså, kan vide, den selv kan lide. Ja. Ja. Vi kan jo kalde hende ind. Skal vi gøre det? Tina! Kom ind. Jeg ja, er blevet vant til de høje hæle. Wow! Yeah! Er det ikke sindssygt? Jeg vil lige få en... Skal du lige dreje lidt rundt? Ja, jeg vil lige. Ja. Holy! Nå. Der er sket lidt. Ja, det må man sige. Du er blevet lysnet. Der er kommet reflekser i. Du har fået makeup på. Du har fået stiletter på. Du har fået... Noget nyt tøj. Ja. Faktisk helt nyt. Ja. Ja. Har du nogensinde gået sådan her klædt? Nej, det har jeg ikke. Nej. Gud, hvor er det vildt, ikke? Ja. Det er faktisk ret pænt. Det er nemlig meget, meget pænt. Ja. Jeg er helt overrasket. Jeg synes, du lyder sådan helt målløs. Ja. Jamen, ja, det er jeg også. Jeg er faktisk bare målløs. Så har du ringet telefonen? Skal jeg tage den? Den der sorte linje. Jamen, dit hår. Altså, jeg er helt imponeret over dit hår. Ja. Ja. Altså man må sige, at vi har i hvert fald fået det feminine look frem. Det må man sige. Det må man sige. Yep. Og hvad synes du selv med det der med din frisyre, at nu er der kommet volume i, at der er kommet spil i håret? Jeg er vild med det. Jeg synes, det er dejligt. Og det klæder mig også. Nu må jeg selv lære lidt at eksperimentere med det, tror jeg. Ja. Jamen, hvad siger I?